Velkommen til Radio Jazz, og velkommen til vores festivalservice. Det er Mogens Thorborg, der passer pladeteknik. Det er Kjeld Fransen, der kommer i studiet og har fundet pladerne og vil fortælle lidt om festivalen. Vi hopper lige til en anden koncert, som også var fantastisk og overraskende. Det var jeg i går igen i Metronomen ude på Frederiksberg. Der var et par piger, eller 2 kvinder, mig og Maj hedder de, Christina Maj, der synger, og en der Anne Gertsen, som spiller klaver, og de havde kom med The Cole Porter Songbook, og det var sådan set det, jeg havde set i programmet, det der Cole Porter Songbook. Jeg er meget stor begejstret for Cole Porter, så jeg tænkte, det er næsten ligegyldigt, hvordan de behandler ham, så bliver det godt. Men det blev faktisk fantastisk godt, og en Christina Maj, hun havde altså virkelig sans for at synge Cole Porter, virkelig den der gode stemme, og rigtig det der lidt dekadente, der er de der rigtig gamle, gode sange. Se mere på www.radiojazz.dk